En jæger, han er 2,5 meter høj, han er en meter over skulderen, han er hård mellem tænderne, og så spiser han børn. Det er i hvert fald det, man hører ude i byen. Så vil jeg sige, det med børnene, det passer ikke. Der er værvekampagne på Høvelte Kaserne. Det er jægerkorpset, der er på besøg. Unge mænd kan, når de har aftjent deres værnepligt, søge ind til jægerkorpset. Der er hvert år ca. 100, der på baggrund af en ansøgning bliver vurderet. Men det er kun en tredjedel af dem, der får chancen for at komme på aspirantkurset. Hver eneste dag bliver vi bombarderet med en masse rygter og en masse myter om, hvad jægerkorpset er. Jægerkorpset, det er hærens eliteenhed. Vi er en lille specialenhed, der bor på flyvestation Aalborg. Vi er ca. 60 jæger. Vi er udrustet og uddannet til at løse en masse specialopgaver, både i krig og i fred. Og det er ikke nogen hemmelighed, at vi er en del af det danske antiterrorberedskab. Sammen med politiet skal vi løse terroropgaver, hvis de kommer her til Danmark. Og det eneste, jeg vil sige til det, det er, at det er vi bare skide gode til. En jæger, han har selvtillid. Han er til at stole på. Han kan arbejde selvstændigt. Og han kan presse sig selv til det helt vanvittige yderste. Det vil sige, at han kender sig selv. Hvis ikke man kender sig selv, så kan man dø af det. Netop også derfor vil vi være rimelig hårde ved jer, når I kommer op. De er der kommer op. Er du nervøs? Ja. Så hvordan kommer det til at gå? Godt. Der er nogle kvalifikationer heroppe, som man ikke finder andre steder i Danmark. Og det er derfor, jeg kommer. Ja, det er jorden. Du ved, hvor det henne er. Jægerkorpset. Hvorfor vil du gerne være jæger? Det er nok sådan noget, man sådan har gået og drømt lidt om. En drengedrøm eller sådan eller andet. Hvis man kunne gå hen og blive jægersoldat, så jeg føler, at det vil være en sejr for mig selv, og også min personlighed. Hvordan tror du, det bliver? Hårdt. Helt sikkert. På hvilken måde? På alle måder. Både fysisk og psykisk. Altså, man bliver kørt virkelig ud, tror jeg. Jeg kender en del til det. Så jeg forventer, at jeg står her om 16 uger med et stort smil på læben. I jorden. Du skal ikke røre ved tæerne. Du får lige en mere. Kom nu, bryd tænderne sammen. Helt op. Den tæller ikke, den der. Okay, forfra. Nej, du kom til tre. Kom nu, fortsæt nu. Fem. Kom nu. Kom nu. Helt ned og røm rundt. Ikke hold pause i cirklen. Ikke mere.
Nu vil jeg ikke have mere. Stopper du? Og du er godt selv klar over det, at du har 12 måneder, og du har ikke bestået. Du mangler nogle øvelser, som du ikke har kunne lave. Øvelse. Nej. Okay. Vi dumper til træningstidsen over. Klokken 14 står I klar over ved kursuskontoret, og så ordner vi hjemsendelsen. Træd an. Hvad vil I være? Yeah, det er sandt! Tak. Anden træning. Værsgo. Ja, så er det. Vi skal jo, vi skal synge en sang. Hvad tror du nu? Nej. Okay. Men det kommer. Der er 72 unge, der frivilligt har søgt kurset. 37 er udvalgt, og de første er allerede faldet fra. For at presse det mest muligt, både fysisk og psykisk, får aspiranterne aldrig at vide, hvad der skal ske. Kurset har været i gang i 24 timer. Der er 16 uger igen. Vi ses, Jan. Vi sætter 25 aspiranter alt. Eller er I retstillingen, ikke, Hedegaard? Prøv igen. Vi ses, Jan. Vi sætter 25. Ja, tak. Snør støvler, det er bukser, når I sidder på lastbilen, ikke? Det er kvind tid, når I skal være fast. 2 minutter! Det er ikke mere igen. Så får støvlerne på nu, og så bliver